Jeg er faktisk travlt til dag. Det er ikke, du har tænkt over. Det er du selvfølgelig også. Ja. Men det er sådan et Efterhånden bliver mere tryg ved det, så vil den jo få lov til at løbe rundt meget mere. Ja. Det er fandme af vejen, når hun kommer. Jamen, det er sjældent, de løber direkte ind i os, så det her kan jeg ikke huske, de gør, men når de kommer i dem horn, så skal man altså fjerne sig, fordi det kan jo godt gøre ondt. Også bare hvis de træder ind over tæerne, altså. Jamen, der har vi jo sikkerhedssko på. Ja. Det er med det der, når de slår med hovedet. Ja. Altså prøv på, hun mærker ikke